I vil grave hele kolonihaveforeningen op for at lave de åndsforladte kloakker. Ja. Hvad? Men prøv nu lige at lytte til, hvad det er, de siger, Elgen. Hvis I lytter det, hvis I lytter til Morten, så ville I vide i to, hvor bange folk er, de er så bange og kede af det. Rolig, ja. Elke. Nej, ikke rolig, Elke. Hele deres gamle kolonihaveforening, den skal graves op, fordi der skal laves en stinkende kloak. Ja, lige præcis. Og så skal vi ikke have lov til at vide, hvorfor. Lige præcis, lige præcis. Ja, hvorfor? Ej, Nina, vil du så ikke lige forklare om, hvorfor? Altså, som I kan se i punkt 8, så er det sådan, at kommunen har lavet en vandenergimiljøplan, som gør, at vi skal have lavet individuel kloakering. Nej, jeg skal ikke, Nina. Nej. Det skal jeg ikke. Og jeg skal det, ikke. Kasper, kommer til at påbevirke en lille huslejestigning på, og I må ikke hænge mig op på det, men det er ikke mere end lige omkring maks. 2%. Det er 12.000 kroner per have. Åh, når først I går i gang, så bliver det bare endnu dyrere. Ja. 50.000, ikke? 100.000, Morten! Og Morten, undskyld, men vil du have, at jeg som bestyrelsesmedlem for Kolonihaveforeningen skal gå ud og hive penge op af lommerne, ja, på men folk? Men det er en kommune. Vil du være med til at massakrere Inger Petersens gamle rhododendron, som hun har pusset og plejet, siden foreningen her blev grundlagt? Lige præcis, det er direkte folkemord. Det der, Morten. Og I skulle skamme jer i to. Kasper og Elke, det er jo altså ikke noget, som vi har indført. Nej, det er sådan set kommunen. Ja, det er kommunalt besluttet. I to var ikke engang født, da Inger Petersen plantede det, den rhododendron. Selvfølgelig kommer det til at gøre ondt på folk. Ja, det har jeg forstået, Morten. 12.000 kroner per have. Nej, det er ikke rigtig noget at gøre ved det, Kasper. Det har jeg sgu da ikke råd til. Ja, men det kommer jo til at være en slags opgradering af hele haveforeningen her med den her kloakering. Jeg har ikke råd til det der, Morten. Det har jeg ikke. Så bliver jeg nødt til at flytte. Det har jeg heller ikke råd til. Men jeg flytter alligevel, Morten. Det gør jeg.